Hej folkens, og velkommen tilbage til Skyblokken her med sammen med Saki. Og jeg hedder Victor. Brian. Ja, og Victor, han er også. Victor Just, han er... Han holder bare sin egen fest derovre. Ja, han siger ikke så meget. Victor, Nej. Sig nu noget. Sig nu hej. Victor, kom nu. Sig nu lige hej. Victor. Nu bliver det akavet, Victor. Ja, okay, vi lader som om han ikke er med. Victor, han er bare en tilfældig person. Han er overhovedet ikke med i videoen. Nej. Vi er stadigvæk på Skyblokken, men lige nu, I kan godt se, det ser lidt mærkeligt ud. Det her, det ser meget forvirrende ud og underligt. Men det er, vi er gået til skattejagten. Så yeah. Det man gør, når man er inde på Skyblokken, det er, at man skriver skråstreg warp skattejagt. Og så kommer man herhen. Og så er det sådan noget med, hvad står der? Velkommen til Skatteøen fremmed. For at komme hjem, skal du slash spawn. Rundt omkring på øen kan du finde skjulte skatte i kister, som er spredt ud over hele øen. Looten respawner automatisk. Præcis hvornår er en hemmelighed? Så i princippet kan det være, at der ikke er nogen ting til os. Så bliver det en meget kedelig episode. Sådan er det. Ja, hvis vi finder ud af, at den er helt tømt og så videre, kan vi bruge vores snyd her? Ja, det kan vi. Du har lige slået det fra. Du havde det til, sikkert. Oh my god. Der er mobser. Det er da... Det er da meget fedt. Nå, men så vil jeg lige prøve at flyve op en gang og se, om jeg kan finde en kiste et andet sted. Der